Hej folkens, og velkommen til den her video. Vi spiller Feed the Beast igen. Jeg kunne ikke få tagget op at virke med Ismail, fordi jeg skal lige have opdateret tagget-serveren. Så det jeg har gjort, det er at nu spiller jeg bare Feed the Beast, og han fik faktisk også Feed the Beast Ismail, men det var rimelig altså jeg har ikke lavet en server endnu i Feed the Beast, så ja. Jeg går lige ned her. Vi har jo vores kisterum, og vi laver vores træ der. Nå, men jeg skal have et automatisk nej, det skal jeg ikke alligevel, det synes jeg ikke. Jeg skal ned og mine, for det første. Det er en af tingene, men først skal jeg lige over og kigge til de her kister over ved den her. Jeg ved godt, det er lidt snyd, men det er faktisk kun stenene, jeg går efter. Det er det eneste, jeg skal have lige nu. Så det bliver bare det. Sådan der. Er der ikke noget mere? Der er noget der. Noget der. Faktisk også gravel skal jeg også bruge. Alt det andet skal jeg have smeltet på et tidspunkt. Gravel, sten. Grunden til, at vi skal bruge alt det her sten her, det er fordi, at vi vil gerne lave en vej. Og den her vej skal være med de her stone bricks. Så det er derfor, vi bruger dem. Det er også begyndt i normal Minecraft, så bruger jeg Silk Touch pickaxe og den her... den her kan jeg selvfølgelig ikke få, men Silk Touch pickaxe, og så har jeg en anden pickaxe, hvor jeg bruger... hvad er det hedder? Hvor jeg bruger fortune på. Ja, det var fortune, det hed. Men nu har vi sten, og nu skal vi så ned og se hernede, om der er nogen over, vi skal have. Især iron. Men jeg har fundet ud af, at det her flyer her, altså det her, der bliver til alle de her farver, det kan vi faktisk ikke bruge. Det eneste, vi kan bruge det til, det er at lave nogle blokke ud af det. Og det behøves vi sådan set ikke. Så derfor. Hvorfor bliver det der til et eller andet pulver? Mærkeligt. Hydrogen, fluorite, noget dims. Et eller andet. Nå. Men. Vi skal også have lavet noget armor i den her episode. Jeg tror, vi kan lave jernarmor på et tidspunkt. Andre slags armor. Var det ikke lige uranium over? Jo. Nå, det her hydrogen gider vi ikke have. Og det der ser vi lige, hvad det bliver til. Det er grøn safir, ja. Ja, er det ikke? Jo. Nej, det er period. Et eller andet dims. Det ved jeg ikke, hvad vi kan bruge. Men silver, der får vi altså polarized iron, så vi skal have lavet en anden pickaxe i dag. Fordi vi vil altså gerne have sølv. Nu er jeg lige ved at sige silver. Men på den kommer vi fortune. Jeg ved godt, det er lidt snyd, men der kommer vi fortune og den her... hvad er det, den hedder? Der kommer vi fortune og... den giver os papir, det vil vi mega gerne have. Paper stack. Fedt nok. Nå, jeg skal nok lige op og tømme min inventory. Men, hvad var det, jeg skulle til at sige? Nu har jeg glemt det. Bare på grund af dig, dumme papir. Jeg putter lige alt vores sten her. Nej, det skal jeg faktisk lige have transferred. Så det kommer jeg over i vores iron. Polarized iron, der behøver vi ikke. Uranium. Sådan der. Uranium skal jeg faktisk også lige have lavet om på et tidspunkt. Men herinde kommer vi også lige det her ind. Og polarized iron, det smider vi. Det smider vi bare. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg laver det om til normal iron. Og hvad var det, jeg smed? Hvad var det? Nej, jeg smed ikke uraniumplakken nogen steder. Sådan der.
Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Så har vi nogle stone bricks. Det er fint. Vi skal virkelig have mange stone bricks, så det er klart, at alt hvad vi har af sten her, det er fedt, at vi har så meget. Men nu har jeg selvfølgelig også lavet maskinen bare køre og køre og køre. Jeg tror, at når Feed the Beast Monster er færdigt, så tror jeg, at der kommer noget, der hedder Feed the Beast Infinity. Som er en lidt nyere version af Feed the Beast Monster, var det vist nok. Og det er jo bare fedt. Synes jeg. Nå ja, der er allerede 64. Helt ærligt. Sådan der. Og jeg tror lige præcis, at vi har en tilbage. 3, okay. Har vi ikke en sten et eller andet sted? Det kan jeg da lige skaffe, så. Jeg gider ikke at tage noget fra vores hus her. Ja, dernede. Eller ja, her. Det er også et godt sted. Hold nu op, det er flot. Den gik ned. Ja, det gik ned til vores gamle hule. Eller, den hule, jeg lavede lidt for stor. Lidt for lang. Det værste er, at vi får heller ikke kover ud af kover. Jeg vil virkelig gerne have den her til at smelte, men jeg ved ikke, hvorfor den gør det her. Jeg ved faktisk ikke, om det er fordi, at kover det bliver til. Det kan man bruge til at lave iron, polarized iron. Men det er jo på en måde en stor hjælp. Help, skulle jeg lige til at sige. Help. Help, man. Det er jo en stor hjælp. At skulle kun bruge 1, 2, 3, 4. Sådan der. Det er jo rigtig meget held. At nu glemte jeg igen, hvad jeg skulle sige. Helt ærligt. Hvorfor skal der bare altid være noget, der lige. Nå jo, nu kan jeg huske det, tror jeg. Jeg håber, det er det rigtigt. Det er jo rigtig godt, at vi får pulverized iron, fordi så kan vi bare få mere iron, og så behøver vi heller ikke at lave en pulverizer. Så når vi bare lige har brug for noget pulverized iron, så bruger vi den her. Og vi skal også have normalt kul, for vi gider ikke at bare have det her yellorium. Det er simpelthen for noob. Så jeg bestemmer for, at det er ikke det, vi gør. Vi tager rent faktisk. Og når vi så får den her rigtige pickaxe. Jeg bruger 3 diamanter eller sådan noget på den. Når jeg har fundet diamanter. Men jeg laver den bare lige i næste episode, tror jeg, at den kommer. Nu skal jeg huske, jeg skal ikke smadre det hele. Det er cinnabar, det kan vi godt bruge. Nej. Øj, det skal vi bruge. Altså. 4. Sådan der, og så går vi lige op, og så går vi lige op igen. Okay. Alumentum. Vi skulle gerne få sølv ud af det her. Så det forstår jeg ikke rigtigt. Vi skulle gerne få. Nej, ikke sølv. Vi skulle gerne få. Det kunne faktisk godt være, at det var en sølvperle. Men. Ja. Nu har vi selvfølgelig en for meget. Det er selvfølgelig flot. Sådan der. Det gider vi ikke at have. Vi lader den despawn. Fordi. Sådan er vi. Vi skal også have en pickaxe, så vi kan få noget cobblestone. Fordi vi skal virkelig have noget cobblestone herind. Vi skal lige ind igen, og herover, og så lægger vi lige alle vores byggeting ind i her. Gravel her, sådan der. Så lægger vi lige alle der stone bricks ind. Det er faktisk ret meget gravel også, det er godt. Så det går lige sådan der, sådan. Og, sådan der, og sådan der. Vi får altså rigtig meget af det her yellorium. Jeg tror endda, vi bliver nødt til at lave en til række med det. I kan se her, yellorium, og så her, det vi kan bruge det til, det er faktisk
bare, det jeg tror jeg vil lave det med, det er Yellorium Blocks. Det ser okay fedt ud, synes jeg. Så vi laver 2 Yellorium ved at komme Mimishite eller et eller andet, Mimishite eller sådan noget om. Og vi kan lave uranium. Og noget Yellorium Dust og noget, jeg ved ikke, hvad kan man bruge det her Dust til? Der kan man lave Yellorium igen. Okay, så jeg kan lave Yellorium Dust, som jeg så ikke kan bruge til andet end at lave Yellorium Ingots. Lol. Nå. Fint. Nå. Vi kan også bruge den til at lave noget fuel rod og noget reactor casing, der også, det synes jeg også er lidt flot. Men. Hold nu op, jeg skal på toilettet. Så går jeg lige ud og op og... Hvor havde vi alt vores jern? Det havde vi her. Godt. Ja, vi har også noget på os nu. Det var sådan, vi ikke kunne lave det. Det var sådan her, vi kunne lave det. Sådan. Og så vi går ned og bruger den her. Og tager en stik. Sådan her. Så kan vi lave en jernpickaxe. Oh my god. Hvad var det? Så, ja. Så, bare lige for orientering, har vi nu 3 iron blocks. Det vil sige 3 gange 9. Det er så 27. Vi har meget. Nå, det her træ herover, det kan vi bruge til noget. Fordi det er vist noget med, at det, barken på det træ, det skal jeg lige have søgt også. Men barken på det træ, det skulle gerne være sådan, at vi kan... hvad var det? Skelet? Jeg fik lige taget skade. Nå, det ved jeg ikke, hvad var. Nå, men det her bark, det er noget med, at... Så nu lige skriver red wood. Det kan vi bruge. Okay, redwood sapling. Redwood planks. Okay, så vi kan godt lave planker. Og slap. Og nogle borer og nogle stole. Wow, det er flotte borer og stole. Og den her dør. Wow. Det er sådan, det er den mørke side, men stadigvæk også lidt med jungle-agtigt. Nå, redwood bark. Burn it for charcoal. Godt. Så redwood bark kan vi altså få charcoal med. Og redwood heart of tree. Og det kan vi også bruge til at lave bard builder, wooden helmet, wooden gear og sådan noget forskelligt ind. Reinforced iron chest. Wow, den kan vi bruge til... vi kan lave sunstone gem. Hold nu op. Det er noget topaz flakes. Noget et eller andet. Hvordan laver man så det her? Det er sådan... Nej, hvordan laver man det? Det er nether essence eller essence ore. Jeg ved, at der er noget essence ore dernede. Så, og der er også det der træ tæt på, så det er bare fint. Jeg ved, at der er essence nede i minen. Kom nu hurtigere. Jeg vil også gerne have nogle mobs, fordi jeg vil gerne have de her shard of minium, som jeg kan bruge rigtig meget. Det her er mit ting over. Vi fik 3 stykker. Dog kalcite ting. Der var det. Essence over. Okay, vi får sådan noget essence dust. Det vil jeg ved med, at man skal ligge. Hvad var det lige vi kiggede på? Det var her. Så var det man lavede den her, og så var det nej, det var jeg skal lige finde den grønne. Ja, der. Nej, det var så earth infused. Okay, i en grinder eller en extractor. Okay, så grinder eller extractor. Grinder.
Kigger vi lige efter. Grinder. Okay, grinder. Og how to make that. Fuck. Det vil vi ikke lige lave. Det kan heller ikke være den der. Nå. Men en ting vi gerne vil lave er faktisk en biofuel der. En biofuel generator. Fuck. Det er plastic sheets. Ja, ved du hvad? Vi snyder os bare til 4. Biofuel. Ja, vi snyder os bare til 4. Her er jeg lidt ligeglad, fordi at de koster fucking meget. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Men der skal også gå nogle kabler og noget til. Så det vil sige, at jeg fik det her at vide i går. Vi kan lave det er biofuel, hvis vi sætter komælk til. Er det vist noget med. Så hvis vi nu finder noget fence, det skal vi lige lave noget af. Redwood bark. Nå, hvis vi nu går herned, og så får vi lige noget træ, der var herovre. Jeg skal bare lige have en masse sticks. Det var sådan der, så tror jeg vi er nok. Det var sådan, når man havde det. Så har vi 8. Jeg tror vist nok, man skulle bruge 6. Så det er fint. Se. Nå. Vi skulle heromme have en sådan en der. Sådan. Okay, vi skal bruge noget mere. Jeg kan nemlig huske. Ja, okay, vi skal bruge 3 stykker mere. Så bliver vi nødt til at lave 4. Så tager vi de der 30 der og laver dem op til sticks. Det er fint. Sådan der. Så og ned og. Okay, nej, jeg vil bruge lige alt der. Så skal vi lige for lige at have orden i det. Sådan der. Bum. Og bum. Vi kunne faktisk bare have noget med at lave 4. Men det gider vi ikke. Godt. Nu kan konen være herinde. Jeg skal lige have et safari. Vi skal have et Jailers Safari Net. Og det er et Safari Net single use rundt om Iron Bars. Og Iron Bars, det var sådan der. Og så får man 16. Og denne her, det er en slimeball. Ja. Det kan vi faktisk finde. Det var noget med, at det var der faktisk i starten. Sådan en ø. Deroppe er der. Og jeg så, at man kunne også godt bruge de her blå slimes. Der vokser blå slimes, eller hvad det er heroppe. Og det er jo det, vi skal bruge, så det er bare lækkert. Jeg tror min jetpack kan være ud lige om lidt. Godt. Når vi er heroppe, så skulle der gerne komme noget, ellers så vil vi nok smadre det her, og så. Ja, så får vi lige 4. Så kan vi lave 4 af dem. Det behøves vi faktisk ikke engang. Ikke engang 4 er nok. Det 4 er faktisk for meget. 4 er alt for meget. Ej, 4 det er fint, ikke? 4 det, jo, det tror jeg det er fint. Og hvordan var det igen, man lavede den her? Nej, sådan der. Det var en læder og noget string. Den er sat på peaceful. Vi vil gerne have den på easy. Fordi at nu skal vi smadre nogle nederkopper. Der er en masse derovre, så det er bare fint.
Hej, folkens. Hey, jeg vil bare gerne have jer edderkopper herover. Au, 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 au. Nej, ikke springe, ikke springe. Jeg hopper lige over dig. Sådan der. Hvad? Slash. Nej, det var ikke... Der går vi lige i game mode. Det gider jeg simpelthen ikke at se på. Vi skulle stadigvæk have sat den til. Faktisk så behøves vi ikke at få vores ting. Vi skal bare lægge vores ting tilbage. Men jeg tror ikke, jeg havde noget, der var så værdirigt på mig. Så det er vel bare fint. Alt mit XP og min jetpack og alt det her. Ish, hvor helvede. Nå, men nu er det her, hvad vi skal have. Og vi har 5 string. Godt. Hvis vi så lige går herind og går herned. Så det eneste, vi havde, som var sådan værdirigt, vi skulle have ind, det var faktisk Essence Dust og Orthom. Alle Thorm ting. Og vores Amber String beholder vi også lige, og dem her. Fordi så gør vi lige sådan her, det er jo så godt. Ja, jeg gav mig selv en jetpack også. Det var det, jeg havde i min... ja, det... I finder ud af det. Det var det, jeg havde. Det var det, jeg lige ville have i mit singleplayer game. Så derfor, så ja, gamer jeg lige mig selv en backpack. Sådan er det. Okay, jeg kan se, der er 4 køer dernede, så jeg smadrer dem bare lige. Tager det læder, de har. Jeg ved godt, jeg er i game mode, men det er fordi, jeg vil altså ikke dø, mens jeg gør det her. Ej, jeg tror ikke, jeg får læder af dem. Dø. Jo, 2 læder. Så mangler jeg bare lige at få 2 mere. Der gav du mig lige en. Ej. Giv mig en. Yeah, 5. Sådan. Nu smider jeg faktisk bare den her ud. Og der er steak. Body. Så giver jeg lige mig selv et Jailers for så fejnet. Og fanger en ko. Nu skal jeg så finde en ko. Det er så det, der er svært. Det er jo. Den er jo fin. Så skal jeg lige huske, hvad det var. Ej, jeg tror, jeg skal være i survival. Ja, sådan. Og... Ej, au. Sådan der. Nu flyver jeg bare lige herover. Men. Skal vi have nogle pipes af en slags? Pipe. Hvordan så de ud? Det var nogle... Nå, dem må jeg lige finde bagefter. Det kunne godt være dem der faktisk. Nå, jeg går lige hurtigt ud på toilet. Så vi ses lige mens, folkens. Jeg sætter bare lige min mikrofon fra, så ses. Hej igen. Nå. Så er jeg selvfølgelig tilbage. Jeg prøver den her extraction pipe. Nu er det egentlig pipesene, jeg er mest usikker på. Fordi hvis jeg skriver grinder, den er nemlig med under den her Mine Factory Reloaded. Jeg skulle bare lige være sikker. Mine Factory Reloaded. Her har vi alle de her maskiner. Det er Planter, Fisher, Ranger,
Det var noget med R. I hvert fald kan jeg huske, synes jeg. Composter, breeder, grinder, auto-enchanter eller chrono dims. Lava effect, auto jukebox, unifier, auto spawner, bioreaktor, biofuel generator, nej tak. På lige den bioreaktor. Slaughterhouse meatpacker, road, nej. De kunne godt være hernede også. Laser drill, precharger, auto anvil, block smasher, red node, auto breather, fruit picker, block placer, mob count, steam turbine, chunk loader, fountain, mob router. Det kunne ikke være steam turbine, nej. Den er også... Jeg ved ikke, hvad for en det kunne være. Så er jeg lidt blank, men... Ejector, item router, liquid router eller deep storage unit, liquid crafter. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at se, om den her bioreaktor virker. Efficiency, buffer. Så kunne jeg så komme med. Hvad kunne jeg så komme ind? Så kunne jeg prøve bare lige et eller andet mærkeligt blok. Det laver ikke noget bio. Jeg ved med at leaves, de kunne godt være bio. Jeg ved ikke, hvad det kunne være. Men det kunne faktisk godt være, at den her grinder, det var den, der skulle til. Kunne det godt være. De pumper sig jo ikke fast hertil. Det er jo ikke godt. Bioreaktor. Hvad kunne det ellers være? Det kunne godt være den her grinder. GRI grinder. Der har vi den. Det tror jeg er den. Sådan der. Og så Finet. Det er fordi det her så Finet Jailers ting. Den skulle gerne gøre sådan, at min ko, den ikke bare bliver sat fra. Okay. Nu. Klasse. Sådan der. Og så sætter vi lige den her til, og den her. Så sætter jeg bare lige noget til at komme noget solar. Ja, jeg skal faktisk bare bruge en. Sådan der. Jeg ved godt, det her det er snyd, men det er for at se, om det virker. Hvis ikke det gør, så smadrer jeg det selvfølgelig bare. Jeg vil helst have, at det virkede. Okay, nu virker den her, og så skulle den gerne presse mælk fra koen herud. Så lad mig lige se en pipe. Den var orange udenom. Eller sådan. Kunne det være en wooden pipe? Nej, det kunne det ikke. Kunne det være en wooden fluid pipe? Nope. Wooden waterproof. Har vi ikke wooden waterproof? Og waterproof. Kunne det ikke også være den? Nej, det kunne det ikke. Balancing ting. Nope. Hvilken pipe kunne det være? Gold? Nej. Jo. Sætter den sig? Jo, den plommer sig på. Nej, det gør den lige præcis ikke.
Hvad med en transfer node? Nej, transfer node liquids. Nu skulle de her gerne begynde at lave biofuel. Burde de? Som om den her, den ikke kører noget. Som om den her ko der, den er bare lort. Eller sådan noget. Kommer jeg lige ind til at tage? Nej, det kan jeg ikke. Nå. Så må vi finde en anden måde at lave biofuel. Så må vi lige dræbe den her ko. Sådan der. Stegen smider jeg lige ud. Men det kunne være, at vi skulle bruge den her grinder til noget andet. Har jeg tænkt over, at den her grinder ikke så ud som den anden grinder, vi skulle have? Nå, det kan også være lige meget. Jeg ved, at man kan sætte farver til. Sådan, at der kører farver ind i den her. Ind i de her biogeneratorer. Og så skulle de gerne lave noget af det bio, jeg gerne vil have. Hvis jeg nu sætter den her tilbage. Og dia chest og bare en eller anden farve. Magenta. Ja, der. Magenta dye. Så fylder vi bare lige vores diamant chest op her. Sådan der. Lad os lige der væk. Så har vi en chest. I hvert fald. Altså hvis vi havde en normal chest. Min backpack skulle ikke lige have en. Så det her, det er hvad der kan være i en normal chest. Det er sådan cirka ikke engang halvdelen af den her. Nå, sådan her. Okay, så fylder den. Og sådan her. De skulle gerne lave strøm. Kommer de igennem overhovedet? De bliver jo ikke spyttet ud eller noget. De bliver bare taget herindfra, og så er det det. Biofugle. Lad være. Dumme biofugler. Virker det her? Nope. De skulle gerne. De her hedder biofuel generators. Nå. Så virker biofuel åbenbart ikke i denne verden. Så bliver vi nødt til at køre på lortefuel. Bliver nødt til at køre på lort. Irriterende, mand. Nå. Jeg tog lige og gjorde sådan her, så tog jeg lige og redstone. Ej. Jeg vil prøve det her med de her energy bridges. Hvad? Var de her ikke i går? Der. Energy bridge. Godt. Energy bridge. Redstone energy conduit. Fordi hvis jeg kan lave det her, så kan jeg få fucking hurtige ovne. Og det er det, vi gerne vil have. Så vil vi også gerne have. Den er ikke her. Vi vil gerne have en consumer. Vi vil gerne have den her RF consumer. Nej, det er faktisk den her, vi gerne vil have. Så må lige se, om man kan gøre det på den her måde. Vi lægger en energy bridge her. Bare lige, energy conduits her. Bare lige for at gøre det.
EU. Nej, det connecter den ikke til. Den connecter gerne til den her. Sådan her, så burde den faktisk gerne lave strøm. Men det er der, hvor vi faktisk skal ind i tag 1, fordi jeg kan ikke huske, hvad rækkefølgen var. Så det er pisse irriterende. Og de her redstone. Ja, sådan der. Så har vi plads. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Hurtigt. Færdig. Fred. Så skal vi have en. Hvad hedder det? Hvad hedder det? De hedder redstone. Redstone. Denne her. Nej, det er en mobkerne der. I næste episode, og næste episode igen, der skal vi altså have lavet en mobfarm. Hvor er den ting henne? S-T-O-N-E. Redstone. Der har vi den. Godt. Hvis vi putter den her, så putter vi denne her på her. Vi putter den bare lige herned. Så putter vi denne her. Denne her. Denne her. Denne her. Denne her. Så får den ingen af. Nu er det der, hvor vi skal ind i tag 1. Ja. Tag 1. Det er der, hvor vi får tag 1 ind i det her. Fordi at tag 1 jeg skal faktisk lige se. GTA moddet. Det skal jeg også lige have. GTA moddet. Der. Install. Og ja. Så vil vi også gerne have GTA. Delete pack. Det gider vi faktisk ikke at se på. Der var lige fuld. Jeg kan ikke lige finde ud af den her. Nå. Men. Take it light. Så kan I også lige se min texture pack ind på Take it light. Og så bliver det slutningen. Hvis jeg kan lave det her. Så bliver det tykningen. Så bliver det slutningen på videoen. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har varet indtil videre. Jeg skal snart til at have noget ur på. Hvis vi så siger survival. Nej. Det var ikke survival, vi vil ind på. Vi vil ind på... Hvad var det? Hvad var det, den hed? Vi vil gerne ind på... Okay, vi tager bare og går ind på Robin Kaja. Den vil jeg gerne have vist jer i en anden video, men nu bliver det nødt til at gå sådan. Jeg tror ikke, jeg har lavet den i 9 andre. Kan lige gå langsommere eller sådan noget. Alt det 4 sådan her. Take it light, luk ned, ikke. Close the program. Thank you. Og så den der. Så skulle det gerne virke. Heldigvis går den hurtigt ind på Take it light, så det var perfekt. Sådan der. Så siger vi Robin Kaja. Jeg ved, hvad der er galt. Vi vil gerne ud. Luk det ned. Close program.
Det er fordi, at jeg har i en anden video været herinde, og så har jeg sagt latest version, og nu vil jeg så gerne have recombed version. Det er vi nødt til at installe igen, og launcher options, der lavede jeg da ikke noget. Det gør jeg ikke. Play. Nu skulle den gerne, ellers så har jeg også load med det. Håber, at jeg kan spille på dem. Bare lige for en sikkerheds skyld laver jeg et nyt verden. En ny verden. Ja. Kør ind. Det er en virkelig fed texture pack. Virkelig fed. Den hedder Sphax. S-P-H-A-X. Sphax. Pure BD-Craft eller noget. Den er virkelig fed. Det er heldigvis så virker den ikke på års. Så det er bare mega fedt. Så vi kan sådan lave et hus. Eller vi kan sådan lave en verden. Og så når folk de tror de er diamond. Og det er bare silver eller sådan noget. Så ved man at det ikke er diamond. Cheat mode. Det var nummer 2 her. Det var en IC2 HV consumer. Godt. Den ved jeg allerede næsten på forhånd, at jeg ikke har. Og en BC producer. Okay. Den ved jeg næsten på forhånd, at jeg ikke har. Det kunne faktisk godt være den her Ranger. Jeg skulle bruge til det der ko-projekt. Det var så meget en Ranger. Giv mig lige en blok. Sådan der. Så jeg kan lige se, hvordan den ser ud bagfra. Ja, det var den. Det var en Ranger. Vi skulle bruge en Ranger. Så nu har vi fået noget videre ticket. Så går vi lige ind her og downloading backdata. Imens den lige går ind i Monster, så henter jeg lige hurtigt noget at spise. Fordi jeg er sulten. Jeg skal have noget at æde. Hej igen. Ja, nu er jeg tilbage. Skal lige have mikrofonen indstillet, sådan der. Gå nu ind med dig. Nå. Okay. Det var en BC producer. Og en IC2 HV consumer. BC P. Nej, den er her ikke. Og så er IC2. Nej. Nå. Men det var en range.
renser. Der. Så smadrer vi bare lige det her, så kan vi ikke få det til at virke. Lort altså. Det var faktisk det her, vi skulle bruge noget af. Skulle vi bruge en bio. Fuel. Der. Jeg ved godt, jeg siger det forkert. Og fence og en ko. Fence. Og net til en cow. Tror også, du kan gøre det her med får. Så får du så brunden ulden på fårene. Men selvfølgelig, det går meget mere langsomt. Så. Dup, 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 dup. Du kan også bare spawne en ko, eller komme en ko ind, og så give et name tag. Der var en. Lige præcis 2, 3. Yeah. Så ved jeg lige, at jeg har nogle 2 køer. Yeah. Bum og bum. Nej. Sådan der. Ha. Så kan I ikke tage mig alle de her creeper, monstre og alt det her lort. Jeg skal lige tage min bid af min mad. Godt. Det var sådan der. Og rangeren skal faktisk vist ikke. Den skal have en lille smule power. Men biofuel generatorne skulle gerne give power til den, faktisk. Tilbage til den. Sådan burde det i hvert fald være. Sådan. Godt. Den her power skulle gerne begynde at gå op. Godt. Spawner vi lige vores ko herinde. Så skulle den faktisk gerne begynde bare at producere mælk. Og mælk. Og mælk. Hvis vi fik nogle. Jeg ved ikke, om der er nogle pneumatic pipes herinde. Bedrock short. Wow. Det er godt. Og det her 8 plus. Okay, den laver rimelig meget skade faktisk. Den laver mere skade end den her, så. Det gider vi ikke engang at tænke på. Godt. By PP. Så går vi her. Tager de her fluid pipes. De gør ikke noget. De her abatis pipes. Nope. Advanced Apparist. Nope. Dem kan jeg bare se på. De virkede, eller de lignede ikke. Nope. Det var heller ikke de her Kansas pipes. Normal golden transport pipe. Nej. Wooden, nej. Nope. Lad mig lige se. Okay, de connecter faktisk til den her. Så kan det godt være, at jeg lige skulle gøre sådan her. Der var ikke noget. Og der var ikke noget. Og koen virker.
Det må være et fejlslagen forsøg, det her. Og så slutter vi af. Så takker vi af. Vi ses, folkens.